Det gjorde jeg, da jeg var 13 år. Og det var min søster, der gik til det, og hun sagde, at mere eller mindre bare, at det skal du også. Og så gjorde jeg det. Og det faldt mig meget naturligt at være i sporten, men samtidig så var det også en fantastisk klub over i Skjern i Vestjylland. Der var et vildt godt socialt miljø, og altså, der var alle de ting, som man, som man kan se fungerer i et godt foreningsliv. Så for mig var det egentlig ikke sporten som sådan, men fordi det var en fed klub at være i. Så var jeg inde der på noget talenthold og kom på noget kvindeprojekt, hed det dengang, der var støttet af Team Danmark. Og så kom jeg på landsholdet, så jeg har sådan været med sådan, på nogle niveauer fra starten. Jeg har nok aldrig været sådan et lysende talent. Jeg har mere været en sådan slider i det, der har holdt til det i det lange løb, og det har gjort, at jeg har stået der til sidst faktisk nogle gange, fordi at jeg har gjort de ting, jeg er blevet bedt om. Jeg har sørget for at træne og kunne holde til at være i det mentalt også, tror jeg. Så jeg tror, at jeg sådan generelt har været sådan generalist, men det har jo også gjort, at man så har kunne være den, der stod der til sidst. Jeg havde en fin karriere dengang. Jeg var jo til OL kval, men kvalede ikke. Det er så vildt altså, i at være med på det niveau. Så blev jeg amputeret på grund af kræft i 2012. Og havde ikke sådan, det var ikke sådan, jeg tænkte taekwondo. Men jeg var bevidst om, at jamen, så kan jeg komme til de paralympiske lege. Det var en tanke, jeg havde allerede, da jeg fik vide, jeg amputerede. Det var sådan den første positive tanke, jeg havde omkring det overhovedet. Og så var det, at Bjarne, min træner, kom og sagde, jamen, prøv at høre, der er para-taekwondo, det skal du med til. Det var ikke sådan, det tænkte jeg ikke så meget. Jeg sagde, ja, skal vi da prøve? Og så har det ene skridt jo taget det andet. Men det var også fedt at være i noget, som man kunne. Frem for at skulle opfinde og skulle ud og lære at svømme rigtigt eller gøre noget andet. Så det der med at... Der er ingen grund til at opfinde den dybe tallerken, hvis der er noget, man kan. Der er et eller andet over det der med at kæmpe mod et andet menneske under nogle givne regler. Det er sådan en eller anden form for urkraft på en eller anden måde, der spiller ind. Der er noget råstyrke i det. Jeg går på arbejde og har pænt tøj på til daglig. Jeg er nødt til at lægge alt væk for at stå og være klar på modstanderen. Hvis du tænker over en arbejdsopgave eller noget børnene har sagt, så er man ufokuseret, og så bliver man ramt. Så man er nødt til at være fuld fokus, ellers så kommer til at skade en. Så det giver jo et eller andet. Det er meget intenst og på en måde afstressende i forhold til resten af livet. Det lyder jo rot at sige det, men det er jo virkelig fedt at sætte et spark ind, der bare rammer præcist. Og computeren også med på, at det gav 2 eller 3 point. Det giver jo kæmpe kick. Det er en intens sport, men den har også hele cirklen rundt, synes jeg. Sådan, der er noget kampkunst i det, og der er noget sådan, både til hovedet og til kroppen fysisk. Jeg synes, det rammer hele vejen rundt. Der er både noget meditativt i det, men der er også noget fuldstændig råstyrke. Den rummer så mange facetter, og det er måske det, jeg elsker. Ja, jeg er jo klart mest til konkurrencesporten, men den har også alt muligt andet, så der vil være mulighed resten af livet.